Hej med jer. Så er det blevet søndag, ja. Og nu skal vi videre med det der varmeapparateri der. Ja, og min dårlige planlægning siger mig, at jeg tror, jeg starter med at kigge på, hvad jeg har, der lige passer, så vi kan få en ny plade sat i min dør derovre, så man kan få det udstødningsrør ud igennem, sådan at gråsbuerne kan få lidt varme, når jeg får gang i den der møger der. Og nu skal jeg så lige se, om at jeg synes, det er smart at bruge den der plade her til at stå herovre bagved. Det kan måske være, at man skulle gøre noget andet, men nu må lige prøve at se, fordi jeg kan ikke huske, hvor tyk den der plade den skal være, eller den kan være. Men nu må lige hellere få det hele pillet fra hinanden, og det betyder så, at jeg lige skal have flyttet det her igen, som jeg lige flyttede sådan løst op i går, men nu inden jeg flytter det her, så kan jeg lige så godt lige tage nogle mål på, sådan løsligt, hvor at mit rør kommer ud her. Når jeg så har gjort det, så skal jeg lige have flyttet det her skidt her, og så lige pillet de her lister af, så jeg lige endelig kan få taget et mål på pladen, mest tykkelsen, og så også bredt og højt og sådan noget fisk der. Og så tager vi den lige, så tager vi den lige derfra. Så fandt man lige ud af igen, men har en dårlig hukommelse, fordi jeg kunne ikke huske den plade, som sidder i den der dør der. Den var så tyk, som den er, men det er sådan set også meget godt. Ja, fordi nu har jeg målt den der plade, som sidder over i døren til, den er 23 mm tyk. Ja. Det passer næsten godt med den plade, som er til at stå her, fordi at hvis jeg måler den plade, som står her, så er den sådan cirka 21 mm. Nu må jeg se, når jeg får den lavet på den tidspunkt, og så får den proppet i, om at det passer sådan helt 100, eller om jeg lige skal have et eller andet lagt imellem de der lister, der sådan, den sidder rigtig godt. Og det er så måske smart at gøre det på indersiden, ved jeg godt. Nu må vi prøve at se. Og så har jeg også fået taget nogle andre mål, som I så lidt af lige før, fordi jeg nu har lavet sådan en Stravinsky tegning hernede på et stykke pap. Fordi at vi skal have en plade, som er 29 cm i bredden, og den skal være 62 cm i højden. Og så skal vi have lavet et hul i midten, som jeg ikke er blevet sådan helt enig med mig, selvom hvor stort det skal være. Men jeg ved, at ned fra bunden af, og så op til midten af hullet her, der skal vi have 39 cm. Og fra kanten af herover, så ind til midten, der skal vi så have 15 cm. Nu kunne det måske godt være, at man skulle lige lave lidt om på det, så det bliver noget mere 14,5 eller sådan noget, for det bliver helt skarpt, eftersom den skal være 29 cm i bredden, men selvom man nu ikke gør det, så kan man ikke rigtig se det. Og så skal jeg så lige have udtænkt resten med, hvad jeg skal dække det der hul der med, men jeg er næsten på plads med det.
Men nu kan jeg lige starte med at lege med det der stykke krydsfin her der, fordi at der kommer vi til at spise et godt stykke af den jo. Ja. Så igen så er det ikke godt, man har en masse lort til at stå i sit værksted. Nu fik jeg lavet min træplade, men nu fik jeg lige sådan en lille ekstra opgave her, fordi at der var nogen, der havde et lille uheld med den her indenfor. Så den var gået helt fra hinanden, men nu skal vi se, har vi snart mere at være rundt her med at bukke de her ned. Det er en træls sådan en her. Men det plejer at lykkes for mig at få det samlet hver gang. Også fordi at nu når på et eller andet tidspunkt, at pæren den går i udu sådan en her, så skal man turen om igen. Ja, men nu kunne det måske også være smart, hvis jeg havde tjekket, men den her pære den stadigvæk dur, fordi at der var vist nok et eller andet med, at den var halv om halv røget ned på gulvet og alt muligt andet. Jeg håber, vi den virker stadigvæk. Ah! Duik! Ja. Måske kunne det være, at man lige skulle være flink og give den her en lille cleaning, fordi at den er godt nok lidt støvet i, synes jeg. Inden vi går videre med den næste. Nu står jeg lige og leger med vores ven fra i går. Jeg finder mig lige tegnet lidt op på her, fordi nu er jeg ved at gøre klar til at lave de der plader, som jeg skal have knaldet på den der træplade, hvor mit rør skal gå igennem. Og nu ville jeg meget gerne have haft sådan, at jeg kunne have lavet sådan to stykker plade her, der var 20 gange 20 cm i firkant. Det kan jeg bare ikke, fordi der er ikke plade nok til det. Så nu har jeg så valgt at lave dem 15 gange 20 i stedet for. Og det kommer måske også til at se lidt bedre ud, når man får sådan en rektangulær firkant, når den der plade den også er den. Nu kommer det så ikke til at sidde i midten af den og alt muligt andet, men nu gør vi sådan her. Og jeg tror også, at for afstand nok, når jeg så får lavet mit hul i pladen og sådan noget, fordi det hul i pladen skal lige være lidt mindre, fordi efter hvad jeg har set på film på YouTube om det her sjov her, så burde det være nok. Og nu gør jeg så også noget andet sjov, men nu skal jeg lige have save det her ud, og nu vil jeg så gøre et lille trick, fordi at jeg skal lige have gjort noget, inden jeg begynder at save, fordi at nu vil jeg save den her store firkant ud først. Ja. Nu har jeg lige fået mærket op, hvor centret er på de her, altså hvor jeg bor i midten af herinde, så jeg kan få boret et hul her på et eller andet tidspunkt. Og grunden til, at jeg kun lige vil save den store firkant ud, det er, at så bliver det lidt nemmere for mig at styre det, når jeg skal holde op i søjlebordmaskinen med at holde det, og sådan, når jeg skal bruge de der huller der med de der kopbord, eller hulbord, om man vil. Far løber! Ja, nu er det så bare lige det, om jeg har nogle kopbord, som lige passer sådan 100 godt i størrelse til det der rør der, men det må så finde ud af senere, men nu skal jeg lige have mærket op, hvor at midten er på det der sjov der, og så skal jeg lige have de der Det der plade, der er savet ud, ja.
Jeg tror, jeg har et lille problem her. Der er ikke nogen af de her bord, der hele 100 passer. Sådan hurtigt på øjemål, fordi at det her er for stort. Det er sådan lige før, at røret kan være inde i her. Og den her er selvfølgelig alt for lille. Hvad gør vi? Tror jeg på, at nu hvis jeg bruger den her, ja, så kan jeg svejse det her rør på. Fordi meningen er, at jeg vil svejse det her rør her på den ene af de der plader der. Men det bliver godt nok meget et mellemrum. Den anden mulighed er så at tage det her bord og så bore et hul og så file hullet ud bagefter, så det passer sådan helt 100 godt til røret her. Men det kommer lige til at tage lidt tid at gøre det jo. Ja. Og jeg har ikke andre kopbord, nej. Hvad er du helt præcis her? 25 millimeter. Ja. Nu skal man jo lige huske og tænke sig om en gang imellem. Hey, du skal sluk for hunden. Du skal sluk. Sluk så. Kom så. Sluk. Nu skal man lige huske at tænke sig om, ikke? Med hvad for noget værktøj man har. Wow. Ja. Yeah. Nu er vi så heldige. 24 og 26. Nu prøver vi at lave et hul på 24 mm. Ja. Og måske sådan lige tager kanten, så den begynder at rejfe til 26 mm, så er det næsten ingenting, som jeg bliver nødt til at stå og file af eller slibe af. Ja. Men for nu at være helt 100, ikke? Så tror jeg lige, jeg laver en test først, inden jeg begynder at bore i den der anden plade der. Ja. Når jeg laver det næste, så skal jeg lige være sådan knap så voldsom med min fil, når jeg lige tager det sidste. Så passer det her faktisk rigtig godt, ja. Og nu snyder vi lige lidt, fordi nu skal jeg have noget mere strøm på kameraet, så når jeg lige vender tilbage, så har jeg fået lavet det der holderi, de der plader. Ja. De er også mega gode, dem her. Man skal bare passe på med at spise for mange af dem. Nu dem her, de er jo ikke så galt, fordi der er næsten ikke nogen lufthuller i dem her, så man kommer ikke til at prutte så meget af dem her, som nogle andre, hvor der er sådan mega jen inde i midten jo. Så fik jeg lavet huller i mine plader og skåret dem over, ja. Og jeg har lavet et stykke rør til. Prøv at se her. Det bliver det med daily det her. Nu skal jeg så lige huske en ting, fordi jeg fandt ud af, at det her rør her, jeg har fundet her, åbenbart ikke er samme diameter sådan i begge ender. Nu passer det jo sådan med, at det hul, som jeg fik lavet her, at
det er sådan et godt fit her. Så derfor, så får jeg ikke dumme mig, så vil jeg lige tage den der tus, som jeg lige skulle have til at lægge her på bordet et eller andet sted. Hvor er du henne? Det er okay, den ligger her ikke mere. Har jeg puttet den i lommen? Det har jeg ikke. Hvor har jeg lagt den her? Nej, den brugte vi herovre bagved. Øjeblik! Fordi at... Nu har jeg lige været smart at skrive på den her ende her. Der skriver jeg nemlig lige ud. Fordi nu er jeg helt 100 på, at jeg ikke dummer mig så, fordi at... Nu skal jeg have lavet sådan, at... Den her skal komme til at passe på den her ende her, ikke hva'? Ja, og så skal jeg så have det der rør derovre til at passe på den ende der. Og igen så har vi jo kun et forsøg. Og nu kan vi lige så godt tage lidt måltagning her. Fordi at... Så er vi sådan set sikre på, fordi at den her, den tror jeg på, at den er sådan... Den er sådan rimelig nem at måle ude, fordi jeg tror, det her rør er sådan rimelig... Se. 23,56 mm, og 23,50, når den falder til ro. Hvad har vi så herom? Der har vi så kun 23,35. Ja. Men det vil så sige, at vi skal gå efter til at starte med 23 mm, så kan vi lave lidt fine-tuning til allersidst. Hvad har vi så her? ...22,16. Er det så det samme her rundt, eller hvad? Det er det ikke. 22,52. Det er med møg, hva'? Nu vil jeg så se, om vi kan slippe afsted med det jo. Ja, nu er det så sådan en trælsvejsning herinde, for det bliver ikke mere, end den bare sådan lige skal... Den bare sådan lige skal krasses ud, den her. Til det første mål her. Man kan sige, at... Nu sætter jeg den selvfølgelig op i drejebænken, ikke? Fordi at den kan vi så godt lege med, når vi lige har den. Ikke? Men når det ikke er mere end det her, så er det faktisk lige før, man godt kunne bare puste ud med sådan en... Rundel, flap, fedt og noget, et eller andet, hvis man lige havde det, det har jeg altså ikke. Nu sidder der jo så også sådan en svejsning her inde i røret her, som nok er den, der driller allermest. Nu skal vi så lige se, om at jeg mestrer for det her til at passe sådan helt 100 godt her. Ellers, så har jeg en stump mere her. Men det er så den ende af det her rør, som var lidt mindre i yderdiameter mål, så den... passer lidt løs i den her, fordi nu vil jeg gerne have sådan, at jeg får sådan et godt stramt mål, når jeg skal lige svejse den fast, fordi at, så er det nemmere at styre det. Ja.
lige ved at prøve at lave et testfeed med det her, fordi at nu skal jeg lige se, om det kan lade sig gøre, og du skal lidt længere ind her. Nu skal jeg se, om det kan lade sig gøre og spænde det her spændbånd, jeg nu har sat her, så stramt, at det kan klemme det her rør så meget, den her sidder fast. Men nu var det jo et mega godt feed, jeg fik lavet her, så det var som næsten lige for, den kan sidde selv, men ikke helt. Så det er, man måske lige skal have noget hulet af på yderdiameterne. Nu skal jeg lige passe lidt på her, fordi det her spændbånd her var sådan lige lille nok, så jeg skal passe på meget, at det er ligesom, det bliver lidt bedre. Hvor meget der spænder den, og det er så også et brugt spændbånd, så det kan være, at jeg får en klam overraskelse om lidt. Det er ikke helt godt endnu. Kan vi give den noget mere uden at ødelægge den? Det er lidt op ad bakke og spænde den her sammen, tror jeg. Så det kan godt være, jeg lige skulle høve lidt mere af yderdiameteren på det her rør her. Fordi det vil være træls, hvis det er sådan, at den falder af. Jo. Ja. Lidt kunne den godt klemme, ja. Jeg har lige drejet lidt af den, ja. Og så har jeg lige fundet et nyt spændebånd, fordi at jeg ødelagde den anden, ja, fandt der ud af. Nu prøver vi at spænde her. Hvad sker der nu her? Åh, den er lige ved at være der, mand. Nu skal vi se her. Det er rigtig godt, det her. Ja. Nu vil jeg ikke spænde den helt vildt meget mere, fordi vi skal alligevel lige have den af igen, fordi at nu skal vi jo lige have svejset lidt. Og igen, så er det også lidt spændende, fordi at som jeg plejer at sige, så har jeg kun én chance med at ødelægge det her. Og prøv lige fra den anden side. Og nu ved jeg godt, der måske er nogen, der vil råbe af mig og så sige, at nu skal du passe på med det, du laver der, fordi at ja, det her rør her er galvaniseret, så det er ikke sådan skide smart at svejse sådan noget, fordi at der kommer sådan en dejlig røg fra det, ja. Nu vil jeg så lige prøve at sætte det her rør op i drejebænken, og så tage noget smertelad og holde på den, og så bare lige puste noget af. Er det værste det der galvanisering, der er også til at svejse på den, fordi at man kan sige på en måde, så har jeg sådan lidt skubt mig selv i foden med, lige med det der, fordi at nu vidste jeg, at jeg ikke havde filet det her hul her ud indeni, og så havde jeg haft røret her på drejebænken, så kunne jeg måske lige have drejet bare lige lidt af, så den der galvaniserede overflade ville forsvinde, så er det lidt bedre måske, men sådan er det ikke. Men man har altså også stadigvæk der galvanisering, der er inde i røret, så man slipper ikke helt for det der røg, der man. Så længe det ikke er mere end det her svejsen med sådan noget galvaniseret rør, så tror jeg nok, jeg overlever. Ja. Det passer rigtig godt, det her, hva'? Jeg kan ikke få den af igen nu. Kom nu her. Nu er jeg lige ved at måle ud, hvor at den her plade skal være. Nu tror jeg, det er der. Nu bliver det ikke sådan helt 100 perfekt, det her, fordi at jeg har savet de her plader ud med vinkelsliber, så bliver det ikke sådan helt hvidt. Man kan sige, at hvis jeg havde planlagt det her lidt bedre, måske, og ikke synes, jeg skulle have så travlt, som jeg har, så ville jeg have taget det der stykke plade, som jeg rodede med vinkelsliberen før, og så skåret sådan et godt stykke ud af den, og så ville jeg taget den med på arbejde, og så lige propper den i vores maskinsaks, vi har der. Men det gør vi så ikke lige med. Det her det er måske også en god måde at vise på, hvordan man selv kan lave tingene, uden man har alle mulige hjælpemidler, siger jeg så, som lige næsten har brugt min drejebænk. Og nu har jeg så fået gjort klar her og fået brugt nogle huller i den her, og den anden plade, hvor røret skal svejses fast på, har jeg gjort. Jeg har svejset røret fast på, og så har jeg faktisk også
givet den lidt maling, selvom det ikke er det helt rigtige maling, jeg har. Men den kommer til at sidde udenfor, så derfor så synes jeg alligevel, prøv at gøre et forsøg med at give den noget maling, sådan at det måske bare skulle holde lidt længere. Og nu skal jeg så lige se, om jeg kan finde ud af det her sjov her med, hvor jeg skal lave mit hul her i den her plade her, fordi nu prøver jeg lige at tegne sådan, bare lige et omrids her, hvor hjørnerne er, fordi at nu skal hullet være lidt mindre, og nu er jeg så også, man kan sige, fløde lidt med hullerne i den her plade i forhold til den, de der huller, man skal bruge til at skrue den fast med. Fordi at nu hvis jeg havde boret hullerne nøjagtigt på samme måde i den her som i den anden, så ville jeg få problemer med at skrue den fast, fordi så ville jeg få en skrue fra hver side på den her plade, der lige ville kønne i nakken på hinanden. Det ville måske være lidt dumt. Og nu har jeg så lavet nogle huller her, som er en centimeter inde på min plade her. Og det betyder så, at jeg synes måske, det ville være smart at gå 2 centimeter ind her, og så lave mit hul. Og det skal jeg så lige have mærket op til. Nu er det altid op ad bakke med sådan en mørk plade her, nu når man bruger en blyant. Jeg har ikke sådan nogle af de der blyanter eller tuser der kan lave sådan en hvid streg. Det kunne en gang imellem godt være lidt smart at have det. Det kunne måske også godt være, at jeg skulle anskaffe mig det på et eller andet tidspunkt. Og som der måske er nogen, der finder ud af, så springer vi lige lidt over bonusklippene i dag. Fordi nu fortæller jeg nogle ting og sager, mens jeg går og roder med det her, som jeg måske synes er fyldestgørende nok. Nu skal vi se, hvor er vi henne her. Der var vi. Nu skal vi herind. For nu kunne man godt have lavet det her sjov på mange andre måder. Fordi at nogle af dem, som jeg har set, der har lavet det her, de har taget et rør, og så proppet noget isoleringsmateriale og sådan noget ind i, men det vælger jeg så ikke at gøre. Jeg vælger at gøre det på den her måde, og jeg tror på, at det nok skal komme til at virke det her. Også fordi, at nu er vores plade her jo ikke sådan mega tyk, som vi skal igennem. Nu håber jeg, at det går på den her måde. Så skal vi se. Så skal vi lige have gjort samme nummer. Her også. Ja. På enderne eller toppen af bunden, når man vil. Jeg bliver lige nødt til at lave lidt om på min opstilling, fordi at nu er jeg jo færdig med at svejse den der plade der, så den bare lige som bare lige har kølt bare lige 4 sekunder eller noget, så sprøjter jeg lige noget maling på den, fordi så tør jeg ligesom lidt hurtigere, ikke? Og samtidig med at have varmeblæsen til at stå og blæse på den. Men så opdagede jeg ikke lige, at da det simpelthen blev koldt, så går pladen jo lige sådan, ja. Så derfor, så kom der lige
to ekstra skruer i her på midten her, så den kom helt ned på plads. Nu har jeg så ikke puttet noget tætningshaløjse ind bag ved den her. Også fordi du ser den sådan rimelig godt på den her plade her. Og nu har jeg så også et meget dejligt langt udhæng på værkstedet her, så det er egentlig sjældent, der kommer ret meget slagvand ind på døren derhen. Men igen, så er det også kun vildt til. Jeg overvejer godt, om man skulle have taget sådan noget af det der listefis, der man bruger til glaslister, til trævinduer og sådan nogle ting der. Og man lige skulle have sådan kørt sådan en tur rundt der, men det gør jeg ikke. Nej. Nu skal vi så bare lige videre med resten, for nu skal den bare vente om. Og så skal jeg lige se, hvordan jeg måske kan slippe af sted med at få puttet noget isoleringsmateriale i det der hul, der er nogen på bagsiden, den der pladefætter, der er tænkt noget. Ja. Nu er der igen 1000 muligheder med, hvad man kan proppe i det her hul her, ikke? Fordi at der findes jo nogle ting, som er super gode og mega brandhæmmende og alt muligt andet fis, men som altid så prøver jeg at tage det, jeg har, jo. Og det, som jeg allerhelst gerne ville have, at jeg havde haft, det havde været noget sådan noget det der meget kompakte rockwool bats, som man lige kunne have skåret sig sådan en lille firkant ud af, så lige proppe ned her. Det kunne være rigtig fedt, ikke? Men det har jeg ikke noget af. Nu har jeg jo, som der måske er nogen, der har opdaget, jeg har faktisk i lang tid haft en lille rulle glas ud til at lægge hen i den anden af værkstedet, så nu prøver jeg lige at høvle et stykke ud af det, så se, hvordan jeg kan få det her proppet ned, fordi nu gør det ikke noget, det måske fylder sådan lidt meget heroppe af. Nu når jeg så tager min plade, der skal på her, så kan jeg så håbe på, at jeg kan få det presset ned uden det, så begynder jeg at stride ud her ved kanteren her, ikke? Ja. Nu har jeg så faktisk også lige malet den anden plade, og nu må jeg så lige se, hvornår den bliver tør. Ja. Men ja, nu kan vi lige lege med lidt glasul. Ja.
nu har jeg lige pillet kabinettet af, eller skærmen her til kabinettet. Og nu har jeg så rodet med den her slange her til luftindsugning. Og nu har jeg fået den sat på her nedenunder. Ja, med et spændbånd, og det sidder sådan set rigtig godt. Og nu vil jeg så gerne have den her til at sidde sådan cirka her omkring. Ja, sådan lidt trukken væk fra inden af og noget her, sådan at det sidder bare sådan nogenlunde godt. Og nu er der så godt nok sådan nogle fine clamps her med. Ja, de passer bare ikke på den slange her. De passer sådan set meget bedre på det her udstødningsrør her, men det har jeg ikke brug for det til. Inden så skal jeg lave lidt hul om hejse. Når jeg sætter noget bøstningsværk og noget imellem eller noget, eller også, så skal jeg lave nogen selv for at få det til at sidde ordentligt. Fordi nu vil jeg gerne have, at det kommer til at sidde sådan rimelig pænt, det her. Albu! Og ja. Nu er jeg lige ryddet op på mit bord, fordi der var der ved at samle sig en seriøs masse skidt og skrammel. Og det er der faktisk også ved at gøre på mit bord her i den anden ende af værkstedet. Det så jeg måske lige før. Det er lidt træls, det begynder at rode sig nu, når man gerne lige vil have det så pænt. Ja. Så jeg sagde lige der, jeg stod her i den anden lige før. De der klamster, der skal have lavet et eller andet, der er smartere. Er ja, sådan, det kommer til at se rigtig godt. Og nu kan man sige, nu er jeg ved at være klar til at stille det der skidt derop, når jeg lige får de der clamps, der er ordnet, eller lavet nogen. Nu kunne jeg sådan set godt fise ud og montere den der lydpotte der, men det gider jeg ikke, fordi at jeg kommer ikke videre i dag, fordi at jeg skulle have købt mig et par ting, inden jeg vil samle det der endelig færdigt, og så starte den op. Den ene af tingene har jeg selv tænkt over i godt stykke tid, og jeg snakkede også med Claus alias Hobby Motor om det i går, nemlig at nu når jeg endelig samler det der udstødningsrør, så skal jeg lige have fat i sådan noget af det der pasta, man bruger til udstødningsrør på biler. Fordi at så giver det lige noget af det her, så lige så skulle det gerne blive rigtig dejligt tæt. Og en anden ting, som jeg også skal have mig anskaffe, nu kan jeg ikke huske, om jeg snakkede om det på filmen i går, det er sådan en sikkerhedsting, ja. Fordi at eftersom man nu får sådan møjert til at stå herinde i værkstedet, som har sådan et forbrændingskammer og alt muligt andet, og nu selvom at jeg får lavet alt det hele tæt herinde under forhåbentlig med det her udstødningsrør og alt muligt andet, så ved I de fleste af os jo, at der kan være en have sådan noget skrammel der. Så det jeg skulle have købt mig, inden jeg begynder at lege med at bruge den der, det er en kul-ilte-måler. Fordi at nu hvis der går et eller andet galt med den der fætter, og så hele værkstedet her bliver fyldt med kul-ilte, så er det farvel til Stens kreative værksted, ja. Så det vil vi ikke ud i, så derfor så skal jeg købe mig sådan en fætter, og nu har jeg undersøgt både det ene og det andet, hvordan man skal montere dem, og at man kan få mange forskellige udgaver, og mange forskellige prislejer og alt muligt andet, og nu er jeg så blevet enig med mig, selvom jeg vil ikke købe sådan en mega billig en, jeg vil købe sådan en mellembillig måske, ja, fordi at det synes jeg, det er en god ting at gøre det. Jeg håber så ikke på, at der nogensinde sker noget med det, men bare for at være sikker. Og igen det der med at være sikker, nu kan jeg heller ikke huske, om jeg snakker om det på filmen i går, det tror jeg godt, det er, at det der med, at jeg ikke er helt 100 på, om det er præcis mega lovligt at bruge sådan en fætter her til rumopvarme inde i sådan en værksted her. Og det er det der med, at jeg kun vil have den til at køre, når jeg er herude i værkstedet, eller går udenfor. Jo, nu kan jeg huske, at jeg snakkede om det på filmen i går. Det er aldrig meget. Fordi jeg vil være helt sikker på, at der ikke sker noget. Sådan at jeg selv kommer i dag, eller også andre kommer i dag. Fordi nu hvis der på et eller andet tidspunkt, en dag har den til at stå og køre, hvor jeg ikke er herinde. Og måske at Anne eller Melanie eller Madikken kommer herud for at skal hente et eller andet. Og så den står og kører, og hele værkstedet er fyldt med kulilte. Det vil jeg aldrig nogensinde kunne tilgive mig selv sådan noget, hvis der sker et uheld, ikke? Så derfor, så skal vi være sikre på, at der ikke sker noget træls.
Og det blev så desværre det, der var at fortælle og vise i dag. Nu håber jeg så på, at en gang i næste weekend, måske på fredag, at jeg kan arbejde videre med det her show. For her i ugen, der har jeg ikke rigtig tid til, det bliver kun bare nogle små ting, jeg kan komme til at rode med. Men i næste weekend skal vi også ud og have hentet vores juletræ og nogle andre ting, og så skal jeg måske også ud og køre efter, så det begynder at blive sådan lidt presset måske, men nu vil vi se. Men igen, som jeg plejer at sige, nu håber jeg, at I synes, at filmen var lidt spændende i dag, fordi at jeg rodede dem ind med min drejebænk, ikke? Ja, det er der mange, der synes, det er sjovt. Det er måske bare ikke så meget, I kunne se, er det vel? Nej. Og som jeg sagde tidligere her på filmen, der kommer ikke nogen bonusklip i dag, nej. Så indtil næste gang vi ses, så må I dæmme hygge jer.